er der inde i en smashbold. 100 skøre sportsfigurer. Kast dem overalt. Smasher! Beyblade Burst Switch Strike Battle Set med nye kampfunktioner, som slår til, når modstanderen mindst venter det. Beyblade Burst Switch Strike Battle Set. Brug kun Beyblade Burst toppe med Beyblade Burst Base Stadium. Kan du holde på dine penge, til du får løn? Eller går du for lidt? Payday fra Hasbro Gaming. Spillet, hvor penge er kongen. Prøv at tjene og holde på flest penge. Men pas på de regninger. Har du, hvad der skal til for at tjene kassen i Payday? Payday fra Hasbro Gaming. iTop er den nye super avancerede snoretop, der holder tjek på, hvor mange gange den drejer. Du kan hele tiden forbedre dine forsøg og prøve nye teknikker. Beskeden Lars viser din tidligere score. Beskeden har den højeste score opnået på én gang. Snor med vennerne og se, hvem der vinder. Du kommer for sent. Nu skal jeg hjælpe dig med den. Kombiner rå styrke og ekstrem sjov. Og så får du Labrads top 5 sjoveste øjeblikke på 5. pladsen. Og kom nu! Det her kan ikke være første gang, at man kommer til skade i sit liv. Jo, det er det faktisk. Selvom det nogle gange har været rigtig tæt på. Ja, som den gang, hvor jeg skulle tage noget under bordet, da jeg rejste mig op, så... Hey, det var præcis det, der skete. På fjerdepladsen. Det er altså dig, der har været på spil, hva'? Jeg ved ikke, hvordan du kan være så dygtig til at imitere min søde, engleblide stemme. Men kom igen. Vis mig, hvordan du gør. Altså... Jeg venter. Men jeg er ikke... Rigtig sikker på. Hvad du vil have, jeg skal sige? I det her ekstremt... Akavet. Øjeblik. På tredje pladsen. Alle mine talenter er bioniske, og jeg må ikke afsløre dem på skolen. Åh, bionik folk problemer. Hey, hov, giv mig dit kort. Kom her, nu. Se godt efter. Hej, piger. Vælg et kort. Hvilket som helst. Læg det tilbage igen. Er det jeres kort? Det her? Det her? Det her? Det her? Bum! Trylleri. På anden pladsen. Jeg fatter ikke, du stjal deres lama og tog den med herhen. Jamen, jeg kunne ikke tage den med på skolen. Det er det første sted, de ville lede. Og så ville jeg vise den huset. Den stakkels fyr må stå udenfor hele dagen. Klamt! Ah. Jeps, han slikker ting. Ligesom mig. Jeg vil se, hvordan han ser ud med sokker på. Nej, helt ærligt. Det starter altid med sokker, og så ender det med en lama i skibukser på en trampolin. Og det er der ingen, der vil se. Det vil alle altså gerne se. Det er lige meget, for vi gør det ikke. Jeg skal bare lige sige farvel til Dalai Lama. Hvem er en flink dreng? Du er en flink dreng. Han smager kylling. Og på førstepladsen. Det sjoveste øjeblik af dem alle. Vi har en vinder. Okay, kom så. Hvis vi skal i skole, burde vi tage et bad først. Fordi to af os stinker virkelig. Skønt! Jeg fik dine underbukser ved en fejl. Klamt! Hvad brokker du derovre? Jeg fik med hånden. Se Labrads på Disney XD. Du kan se mere fra Labrads på Disney Channel-appen. Mød Zed. Og ja, jeg er en zombie. Er I med? Og Addison. I dag skal jeg prøve at træne for Seabrook. Jeg kommer aldrig til at flyve. Bare rolig. Han er en zombie. Hun er en cheerleader. Kan de virkelig være venner? Velkommen til kantinen. Tak. Hun er cool. Er et menneske værd, ikke? Det kommer til at kræve mod. Mine forældre ved ikke, at du er en zombie. For at de her to kan holde sammen. Det kan være farligt at hænge ud med zombier. Du kunne ende med taberbordet. Sådan. Ses vi til hæppesamling i eftermiddag? Zombier går ikke til hæppesamling. Gå ikke glip af premieren på den helt nye Zombies-film. Efterfulgt af en eksklusiv forpremiere på den første episode af den nye Big Hero 6 TV-serien. Kun på Disney XD. Yes.